Så fik vi gjort klar til det sidste hold på gulvet, og det er Julia Nord, og det er med instruktørerne Lykke, Alma, Mikkel, Mads og Magnus og Laura. Velkommen til jer, og giv dem et stort hånd her til dit publikum. Hallo. Det er så smart at få de her mikrofoner her. Det er så sjovt med at få sådan en højtaler her, eller sådan en mikrofon, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Men i dag er der faktisk en helt speciel dag, en speciel, fordi vi har en fødselsdag. Så ved fødselsdag, Fødselang, de kom herud. Fantastisk! Vi skal altså lige synge fødselsang for... Lærke. Ja, fedt mand! Og hvem synger for? For i dag!
Charlie Anker 200 nuller i min Insta, Charlie Anker føler snart jeg rammer ud, det er Charlie Anker situationen den er blevet sticky, Charlie Anker Charlie Anker
jeg klatrer op ad på charten. Kan ikke glemme, hvor jeg startede unger før, men fang mig inden for byen. Når en plan den dropper, en der stopper, nødt til at finde en ny. Ingen mission er umulig, om det er så kunne se, man er blodig. Hvad er tanken om, hvad det er muligt? Nu er hun lidt under over pludselig. For hvem er det stik, det er pludselig? Jeg har bare set og bygger på kulig. Når jeg ringer og bryder med musik, der er bare sådan, der er den her gode ord. Vi på det stik mod sagen, vi tænkte en konklusion for den mange. Det tester det, jeg tænker, kan jeg ordentligt som nu. Min adfærd passer, nu stopper nogen, skal du sove og slet ikke trække som stress. Sig hvad du tror. Stadig at sige til unge, de får stå for mig af 5 år, så vil vi gav til for at stå en brug. Jeg har dit navn, når vi så en brug. For dit navn er vi i råb, hvis du går for os, som det råber du. Og mig det er klart, det kan fjerne. Det var det, en nat, de må nummer, de må blot. Det er klart, det kan fjerne. Jeg knipper det, jeg knipper der, min hand. Hvor man må under åben himmel. Og sikke en fantastisk dag, det har været. Tak til gymnaster, instruktører og publikum for at gøre denne dag til en ren fest. Tak til First Aid Plus, det hedder ikke, det hedder Førstehjælp Plus, og Milfond for endnu et fantastisk samarbejde. Jeg føler mig lidt alene herude, så jeg vil gerne se Stævnegruppe Nord herude sammen med mig. Så hvis I lige kommer herud. Og det må godt gå en skæft. Jeg vil godt have lov til at rette en særlig tak til jer. Uden jeres store engagement, mange planlægningstimer, indsats, var den her dag simpelthen ikke blevet til noget. I fortjener en kæmpe klapsalve for alt det arbejde, I ligger i at skabe en god oplevelse for os alle. Tak for jer, og skal vi kigge en hånd? Foregår det til gymnastikfestival i Sommerland Sjælland. Så hvis man ikke har fået nok af gymnastik og det gode vejr, så er I meget velkommen. Vi slutter, som vi plejer af, med at synge Der er et vand. Og jeg vil bare have lov til at sige tak for i dag, og kom godt hjem. Og det er fra jeres
top i bølgen når